Rorty, nu tales der jo konstant om alt det her topscore-pjat, men hvis du nu kunne vælge mellem at blive Superliga-topscore eller Conference League-topscore, hvad så? Superliga, tror jeg. Men ja, Superliga helt klart, men jeg synes, der har været nok snak om det på det sidste, og jeg synes, det er vigtigt nu at fokusere på alle de vigtige ting, vi har foran os. Så det er kvalifikationen, og selvfølgelig at fortsætte med at vinde i Superliga. Så der er masser af ting, man skal også fokusere på. Hvis du nu så alligevel lige spoler tilbage til AGF-kampen, synes du, at I helt forspillet chancerne store nok i nogle af facetterne af kampen? Jeg synes, vi kommer til mange chancer, og vi synes, vi har en flydende offensiv, og jeg synes, man kan se helt klart, at relationerne de er der siden sidste sæson, og det er noget også, vi har fortsat med i preseason og træne, og jeg synes, det gik meget godt. Så handler det selvfølgelig om, hvis vi kan, så skal vi sætte en-to mere ind, så det er altid noget, man kan gøre bedre. Hvordan, hvis du sådan fik lov også at være træner, hvordan sætter vi dig egentlig bedst op? Hvordan kan du egentlig bedst lide at blive serviceret derinde på den her nier? Ja, jeg synes, vi har fundet mig meget i dybden i starten af sæsonen, og det er også noget, jeg kan bidrage med, og kan godt lide at hjælpe holdet med at sådan strække defensiven, og så får vi pludselig mere plads til at spille i. Og jeg synes, det er også noget med at kunne spille i dybden, men også, jeg kan komme ned og linke. Så det er også noget med relationsspil foran bagkæden, men også banen, og hvis jeg kan spille i dybden, så er jeg meget sikker om jeg vil score, når jeg er ind mod keeper. Nu har der været snakket meget om de her mål og alt det her, det kan jeg egentlig godt forstå, at du er ved at være træt af, men sætter man så også nogle delmål, eller er det her endgoal, man har både for holdet og for sig selv, eller er der noget, hvor man tænker, godt tænke mig at være nået nogle ting, ikke nødvendigvis mål, men også spillemæssigt inden f.eks. en landskampspause eller noget? Jeg synes bare, det vigtigste er altid at præstere godt. Altså, når man præsterer godt, så kommer målene også. Og hvis det fortsætter godt, og du giver alt, og du spiller godt hver kamp, så kommer der altid mål, og vi vinder kampe. Så jeg synes egentlig, det er det vigtigste hver kamp. Om du scorer eller ej, så synes jeg altid, det er vigtigt at spille godt. Det er sjældent, at vi sådan, trods alt står, og selvom vi er lidt arrogant i FC København, så er det sjældent, at vi står og snakker om, at der er så stor forskel på holdene, som der jo sådan er i morgen. Hvad kan man bruge sådan en kamp i morgen til? Ja, altså, jeg synes, alle ved godt, at den er den kamp i morgen. Og sidste gang, vi spillede mod den, bliver meget svær mentalt end fysisk. Og så handler det bare om at være stærk i forhold til, at de kommer til at lægge lavt, forsvaret lavt, og så sparke lang bolde. Altså, så det er meget svært mentalt at skulle håndtere det, i forhold til, at vi er vant til at kunne spille hold igennem og igennem deres pres, men når det ikke kommer og presser, så bliver det selvfølgelig lidt svært. Så det handler bare om at holde koldt hovedet, indtil vi scorer det første mål, og så kan vi køre på. Nogle spillere kan godt lide at få en pause en gang mellem kvæg fysikken, og nogle har det bedst med at spille hele tiden. Hvilken type er du? Altså, jeg er stadig ung og frisk, så det er ikke noget problem for mig at spille hver kamp, men selvfølgelig, når vi kommer længere ind i sæsonen, og der er brug for en pause en gang imellem, så kan man godt tælle sig det og få lidt hvile på benene, men lige nu, så jeg har lige fået sommerferie, så jeg er klar til alt. Et af de spørgsmål, vi får rigtig, rigtig tit, som jeg sådan lige skal høre dig om, det er her 2. september, der lukker transfervinduet. Det er ikke noget med transfer at gøre, bare roligt. Men det betyder også, at I kan skifte numre. Folk vil meget gerne høre, om beholder du nummer 18, tror du? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har ikke hørt noget om det. Jeg har heller ikke tænkt så meget om det. Men jeg gør lige 18. Jeg havde også 18 i Sønderjysk, og det er sådan et nummer, der har vokset på mig. Så vi må se, om der sker noget. Men jeg tænker ikke. Altså, jeg har ikke tænkt så meget over det. Så folk kan godt så småt begynde at spare sammen til nummer 18, eller hvad? Ja, jeg har lige købt et par trøjer i går til mine venner og sådan der, så jeg tror, der er ikke noget til at være bekymret over. Og det er en rigtig god kamp i morgen. Tak.